Nej. Jo, der er sgu da lyd på, mand. Er vi der? Jeg har sat mig ned, Albert. Godt. Jeg føler ikke helt, at der er plads til den her guitar. Jo, jo. Yes. Jamen, så kan du ikke spille. Halv. Jeg kan spille med guitar. Ja. Hej og velkommen til derude. I dag, der skal vi simpelthen lave en... Hej. Jeg glemte at sige hej, så jeg vidste ikke. Nå, altså. I dag, der skal vi simpelthen lave en lille jam session, hvor at vi hygger med morgenen. Vi spiller bare, altså. Det her, det er Alberts geniale idé. Altså. Som mange af jer nok ved, så laver jeg musik. For jeg kunne se det på dig, mærke det på dig. Og Morten laver musik. Ikke nogen gaver, jeg får ikke nogen gaver. Ja, og vi er på fuldstændig samme niveau, synes jeg. Så altså, ja. Vi har simpelthen i dag tilkoblet os sammen. Jeg kan spille sådan her. Du kan lave en fed tromme. Ej, du går helt ud af takt, Morten. Mm. Skal jeg? Kan du høre, hvad det er for tromme? Du. Prøv, vi kan slet ikke stoppe. Ja, altså, jeg vil også gerne spille guitar. Jeg kan simpelthen ikke spille, når du sidder og spiller der. Ja, godt. Kom nu ind i midten, så du er med i midten. Vi skal have skrevet nogle numre. Så det er simpelthen det, det går ud på. Vi skal simpelthen have skrevet nogle numre. En emoji. Ja, de kan se, hvordan det foregår, når jeg skriver musiknummer, og hvordan du skriver musiknummer. Jamen altså, jeg får folk til det. Får folk til det? Gør det? Jeg kan ikke finde ud af at skrive musik. Så prøv lige fylde på guitar. Okay. Klar, kom ind. Jeg mangler den her ting, der gør sådan set. Nej, det behøver det ikke. Det spiller bedre, når man har det. Kom nu bare. Kom. Hey. Hey. Wow, det stemmer overhovedet ikke. Gør den ikke? Overhovedet. Prøv at høre på det. Det stemmer overhovedet ikke. Jeg synes, det bliver meget godt. Kan du stemme? Du stemmer den i morgen. Her, du skal stemmer. Jeg sidder lige. Det er sådan gehør, ikke? Jo, du stemmer bare. Okay, det er dem her. Den du der. Stemmer bare, som du plejer. Okay, jeg bare bruger sådan en app. Der. Det skal lyde. Nej, det er ikke den. Albert, det er den der. Minus 100? Nej, hvordan skal jeg gøre det? Albert. Ja. Vi simpelthen bare skal vise jer, hvordan man skriver hit. Gå ind og hør min sang, hvis I ikke har gjort det. Albert har simpelthen lavet 2 hitsange. Ja, hvorfor er det egentlig, at dine ikke er blevet hits? Albert. Jeg troede, vi var på samme niveau. Var det derfor, du gerne ville mødes, så du kunne lære, hvordan man lavede hits? Nej, det går jeg ikke med til. Nej. At vi skal vise seerne, men gør det der. Altså. Ja. Jeg tager lige min mobil på lydløs. Så kan vi lige twerk os. Ja. Så er vi fandme klar til at jamme, mand. Morten, er du klar? Ved du, hvordan man jammer? Du fyrer bare. Vi sidder bare og kører og tænker med din hjerne. Altså, jeg tænker... Kan du høre det her? Jeg kan mærke den her, Morten. Altså, jeg er godt. Ja. Det er et hit, det her. Ja. Den er fed, den her. Hvad en sang om sommerfugle? Ja, Albert! Hvad så? Det er sådan, det du gør. Prøv lige at skrue lidt ned for den der, og så kører den mere sådan. Det var sommer udenfor, der var fugle. Morten, han kunne lige så godt være en ule. Men han gider ikke at give den gas, så han kunne lige så godt gå ud og lave en masse plads. Så han vil gerne have en lejlighed, men han gider ikke være med. For Morten! Albert! Morten, altså er du overhovedet med, eller hvad? Du laver ikke noget. Jeg føler bare, så spiller du fucking C-dur. Ja, C, hvad? Kom. Var det en C'er? Nej. Nej. Ellers, som sagt, hvis du ikke kan være med. Altså, jeg troede, vi var på samme niveau, ikke? Kom, så laver du den her. Jeg kan godt mærke, altså Morten, jeg troede sgu, du havde forberedt dig mere på jam. Kan du høre, hvad der er for nogle akkorder? Har vi... Det er navn, ikke? Er det akkord og navn? Jeg glemmer lige den her pige, som der hedder Mette. Mette. Morten, hvis du skal lægge en anden stemme, er nødt til at gøre det ordentligt. Okay. Jeg glemmer lige den der. Helt op. Jeg glemmer lige den her pige, som der hedder Mette. Mette. Mette, hun var nede med det. Ikke den smukkeste i skolen, men hun blev til det. Nye syn i byen, alle de var nede med det. Pigerne de kyssede. Nej, det var ikke pigerne. Drengene de kyssede med det, for pigerne er skidt med det. Albert, jeg er ikke med. Hey, okay. Vi tog dreng i en lejlighed. Vi laver sange, og vi har det fedt, for jeg kan godt lide dig. Jeg kan godt lide dig. Du sagde, Albert, vi skal lave en sang nu. Men jeg gider ikke at give den op nu. Op.
op. For jeg kan godt lide dig, ej. Og jeg kan godt lide dig, okay, Alfa. Okay. Jeg vil gerne være sammen med din mor, men hun gider ikke mig. Hun hedder Hanne, hun er stor. Og nej, jeg mister en lækker sild, men hun er kun 7 år. For jeg vil gerne være ligesom dig. Vil du være ligesom mig? Jeg vil gerne være ligesom dig. Vil du gerne være ligesom mig? Jeg vil gerne være ligesom... Nej, du holder den nævnt. Jeg vil gerne være... Kan du blive ved? Jeg vil gerne være ligesom dig, men du vil ikke være ligesom mig. Jeg vil gerne være ligesom dig, men du vil ikke være ligesom mig. Jeg vil gerne være ligesom dig. Jeg vil gerne være ligesom dig, men du vil ikke være ligesom mig. Jeg vil gerne være ligesom dig. Nice, Morten. Nice job. Tak. Jeg kan nogle gange i går, så kan jeg godt lide at bare sådan spille sådan her. Ej, nej, det lyder ret fedt. Kom med. Gjorde det? Ja, kom. Skal vi break noget over emoji? Er det det, vi gør? Over emoji? Bare send en emoji. Bare send en emoji. Bare send en emoji. Kør, Morten. Du siger det der. Bare send en emoji. Jeg kender ingen som dig, men du vil gerne være sammen med mig. Jeg kender ingen piger, men du er fucking sej, for du er Morten Mønster. For du er Morten Mønster. Du har lækker langt hår. Du skulle lyse lov. Ja, det har jeg. For jeg vil gerne være venner med dig. Oh, vil du det? Men du vil ikke være venner med mig. Nej, nej. Og være venner med mig? For jeg kender dig, jeg kender dig. Men du kender mig, du kender mig. Selvfølgelig, Albert, bliver der venner på Facebook. Og jeg vil være venner, være venner. Være venner. Er det mig nu? Skal jeg synge noget? Ja, du skal synge noget. Nå, okay. Jeg føler ikke, at jeg sådan bidrager med sådan mega meget. Burde jeg det? Jeg burde bidrage med noget. Ja, du burde komme med lidt mere, Morten. Skriv lidt kommentaren, hvis I elsker Morten, mand. Han gør det sgu godt. Han prøver. Altså, jeg gør ikke mit bedste. Ej. Gør det ikke det? Nej, Albert. Nå, så er det derfor, Morten. Så lad være med at skrive, at han er god, fordi han er ikke god. Nej. Han gør ikke sit bedste. Nej, det er sådan. Nu kører vi lige en ordentlig rytme, fordi du kan ikke holde takten. Nej. Okay. Hvad? Du spiller helt forkert. Gør jeg? Af med den her. Den er jeg da så glad for. Nej. Ed Sheeran? Er det ikke Ed Sheeran? Præcis, Morten. Er det? Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Det er en solskinsdag. Vi sidder og hygger lidt. Hygger lidt. Vi får lidt vin. Men kender ikke din stil. Kender ikke. Hvor er Max Karl? Den er blevet væk. Hvor er Max Karl? Jeg har solgt den! Har du det? Ja, jeg har solgt. Er du seriøs? Jeg har solgt min bil. Ej, så skal vi sidde sådan rigtig sådan, som om at vi sådan, der er et bål der. Ej, Albert, sæt lige sådan et bål ind her. Så det er sådan okay. Kælderen, så sidder vi sådan her. Ja. Så sig lige. Bare lige lad mig køre, så kører du andet vers. Der er ild her. Okay. Jeg kender ikke dig. Du elsker næsten mig. Du har en sovebamse. Den ligger lige der. Og jeg elsker op her. For du har en sød mor med rødt hår. Hun hedder Hanne. Er det hvis du forstår? Du har også en far. Han hedder Per. Nej, det gør det ikke. Han hedder Finn. Og Finn han elsker at lege med ler. Men vi er begge to gift og bor sammen. Så jeg kan ikke komme ind i varmen. Men din mor hun er lækker. Jeg ved ikke hvorfor. Men når jeg kigger på hende, ja, så siger jeg oh gosh, hun er bare fantastisk. Altså, jeg føler ikke lige, at mit værste kom. Jeg kan godt lide din mor. Ja, det har jeg sådan lidt på fornemmelse. Der er et eller andet
kemi. Hvad var det lige, du sagde der, Morten? Ikke. For jeg kunne se det på hende, mærke det på hende, der var kemi. Ja, jeg synes, vi skulle holde kontakt, se hvad vi kunne blive. Ej, hvor er det godt at jamme, Morten. Fuck, jeg sveder, mand. Jamen, så må det jo ikke blive værst tæt på mig. Hvad, når jeg kan? Hvad tænker du, Albert? Ja, altså, jeg ved ikke lige, fordi jeg synes, vi har lavet ret mange hits. Jeg vil gerne have 50% af de der hits, ikke? Altså, altså. Ikke nogen gaver, jeg får ikke nogen gaver. Ikke nogen gaver, nej. Ikke nogen gaver, jeg får ikke nogen gaver. It's been a long day. Hey, jeg kan faktisk den her. Siger ikke mere. Den findes på en hede. Et sted, som ingen ser. Hun vil kun have fyre med polo og hest. For hvad vil hun have? Hellerup. Dreng som er kun tænker på penge. En fyr som inviterer hende ud på Michelin. Føler du, at du har lært noget i dag? Nej. Du har lært at lave hits. Jeg har lært. Ej, prøv at det mig og Morten simpelthen lavede, det var simpelthen, at vi bare sad og jammede. Og det er det vigtigste, når man laver musik. Der er faktisk sygt mange, der har skrevet og været sådan: åh, Albert, har du selv skrevet din musik? Og er det bare et pladeselskab, der kom ind og nakkede dig? Prøv, jeg har skrevet alt helt selv. Med emoji er der nogen, der har hjulpet lidt. Men Albert, jeg føler, at det her har været sådan en video, ikke? Hvor jeg egentlig ikke burde have været med i videoen. Ja, Morten, det er dig, der siger til mig, at du vil lave video, hvor der, at vi er på niveau. Det er rigtigt, det er vi også. Så må du også fortælle om dine erfaringer. Yeah. Fortæl om dine erfaringer. Jamen altså, jeg føler, at jeg har lært en anden lektie i dag også. Og den lektie, den har måske hjulpet mig lidt til at vide, at jeg måske ikke lige burde være en musiker. Det er måske en anden hobby, jeg burde få. Jeg tror bare ikke, at musikken er mig. Men hun vil have en hellerup, dreng som kun tænker på penge. Men vi håber simpelthen, I har hygget i dag. Vi har bare siddet og jammet, haft det totalt nice, skrevet lidt musik, skrevet et nyt nummer om sommerfugl. Ej, ja. Jo, det har været et fantastisk nummer. Vi bruger ikke det nummer. Altså, vi lægger det på Spotify. Men jeg kunne faktisk også godt, jeg kunne godt tænke mig måske at tage jer med en dag, hvor jeg er i studiet. Jeg er i studiet hos alle mulige forskellige nice personer. I kender dem sikkert, men nu gider jeg ikke sige nogen navne. Men det kunne faktisk være nice måske, hvis jeg tog jer med i studiet en dag, og så kunne se, hvordan det foregår, når man laver musik. Altså, jeg vil gerne med, hvis det er. Du kommer ikke med. Hvad? Det er mig, der laver hits. Jamen, ja. Det er dig, der laver øreguf. Jeg føler bare, at øreguf måske er på vej nedad. En kurve, altså, vi har ikke ramt toplisten en enkelt gang endnu, altså. Yrguf giver aldrig op. Vi er på vej! Vi kommer! Vi kommer! Ja, det gør vi! Vi kommer deropad! Tak for det, Suman. Og hvis I ikke har været inde og høre min musik, så gør det. Hello, drenger emoji. Gå lige helst ind og høre emoji, så bliver vi sindssygt glade. Men i dag, der havde vi simpelthen Morten med. Jeg håber, I kunne lide at have Morten med. Morten, han er jo en sand musiker. Det er jeg i hvert fald ikke. Hvis I derude også vil lave musik, så bare sidde og jam og finde på numre. Jeg startede bare med at sidde derhjemme, og jeg har altid bare skrevet musik og sådan noget. Jeg tog fat i en DJ, vi fik lavet noget musik, smidt ud. Altså bare gør, hvad det er, I drømmer om. Hvis I drømmer om noget, så gør det. Altså, I kan også bare gøre som mig, og så skrive ind på sådan en Facebook-gruppe, om der ikke er nogen, der sådan vil lave musikken for en. Ja, okay. Vi vil simpelthen bare sige tak for jer. Så abonner, hvis I ikke gør det endnu. Farvel. Nu siger vi farvel. Vi vil ikke se jer igen. Jo, vi vil. Vi er Morten og Albert, og vi er jeres bedste ven. Og vi vil gerne være sammen med jer og lave god musik og videoer. Men vi kan ikke lide, når I går ud og laver et prank. Men du vil gerne lave et hit. Du vil gerne spille sig. Men Morten Mønster, han gider ikke at være sammen med dig. Med mindre du er sej. Hej. Hej.